Vi er i gang med at opbygge en ny vandudstilling. Den har været undervejs i flere år faktisk. Og nu nærmer vi os slutningen, og det er hektisk, men altid sjovt og spændende. Vi er i gang med at fylde vand på karrene nu, så vi kan få testet alle vores opstillinger. Det her er lidt anderledes, end det plejer at være, fordi at vi kan ikke teste så meget på værkstedet inden. Vi er nødt til at have det i de rigtige rammer, før at det virker. Så der er sådan både kritiske øjeblikke, hvor tingene ikke er, som vi forventede det, og så er der heldigvis også glæder ved, at noget af det kører fuldstændig som smurt. Så nu prøver vi at afslutte det her inden for de næste par uger, så vi er klar til åbning.